Altså, jeg synes jo, det er så fedt, at man ligesom, når man får gaver, at det bare så er gave ind på papiret. Gave ind på papiret. Kom med herhen, så kan du se, hvordan de andre gør. Kasper, gider du vise Alice? Nej. Og by the way, det her, det er... Jeg er faktisk lige blevet spurgt ud i smørklatten, eller hvad det nu hedder, her i aften, så... Smørklatten? Ja. Af hvem? Amor, han kom lige forbi og spurgte mig. Det gør jeg simpelthen? Ja. Hyggeligt. Det kan jeg ikke huske, jeg gjorde, men okay. Nej, sagde Amor. Du sagde Amor. Jeg synes nu, de er meget søde sammen. Ej, stop nu, Freja. Han er fæl. Kan du huske, hvad der skete med... Kan du huske, hvad der skete med Duft, da de flyttede? Prøv at alle folk ændrer sig. Hvad nu, hvis man virkelig kan lide ham, og hun virkelig kan lide ham igen? Og igen til mig. Kører! Værsgo! Okay, kom. Er I klar? Ja. Ja, til dig. Prøv at gå hen til vinduet nu og bag. Gå væk. Tror du? Man kan godt se mig, at det går ikke. Okay, så jeg tænker lidt, at Hold Edvard er The Bomb. Ja. Fuck, det var mega fedt. Og virkelig bare måden, de lavede snibboldet på. Ham der, jeg tror han hedder Edvard. Ja, han er sådan holdkaptajn. Ja. Det var helt sindssygt. Det var rigtig fedt. Det var sådan virkelig inspirerende, synes jeg. Men jeg har altid, hvis du har brug for at snakke. Det er ikke noget, du skal være bange for at sige. Forever and always. Okay. Det var ikke slut. Og det skal du ikke optage, før du har spist op. Action! Vidste I, at allerede... Nej, jeg synes, det ser lækkert ud. Det er cirka på dig. Værsgo. Kan man høre? Nej. Hvad? Er I klar, at du står og garder? De var ikke startet endnu. Men jeg siger... Ja, er I klar? Ja, jeg er klar. Kameraet kører. Værsgo. Værsgo. Og så går I i gang. Jeg sidder og går. For satan! Hjælp! Ah! Hallo, hvem er det? Hej. Jeg kan ikke huske, om jeg skal sige noget. Mærke! Du skal seriøst med ned i skoven og se en ny dans. Okay, vi prøver lige igen. Jeg skal tage kameraet højere op. Det skal højere op. Jeg føler som om, at Oline pludselig er blevet tilbage. Oline er lavere end dig, sådan husk. Ja, men ikke så lav. Altså, mine øjne, det skal vel op i min øjenhøjde, ikke? Og det skal også sådan kigge på mig. Den skal ikke kigge på mig. Du går lidt ned i knæ, dude. Hvorfor fuck skal du være så tom? Mærke! Ej, det går nok nu, tror jeg. Men måske skal du ikke gå så tæt på. Det er sådan virkelig POV, det her. Okay, lidt tættere på. Så tæt på? Ja. Lidt tættere på. Mærke! Okay, vi prøver igen. Jeg hedder Fru Sukkerstøk, og jeg er syg hele tiden. Tak. Det skal nok blive godt. Ja, det skal jeg i hvert fald prøve at hjælpe dig med.
Vi skal have en plan. Let's go. Så vores plan, den er sådan, det står hele bare, at du skal skyde Kasper, så han kan blive forelsket i Mønte. Ja, fordi så får... Kasper. Så får Kasper øjnene op for Duff, og du kan få Mønte, og så bliver det helt bare helt vildt godt igen. Okay. Fuck ja. You're dead now.